Jeg kan godt lide på den her server, at man kan ødelægge ting, man kan få en creeper til at springe. Jeg kan ikke lide den creeper. Den er bare dræbte mig. Det var så ikke sødt af den. Jeg bliver nødt til at klemme den. Godt, jeg går lige ud og hugger noget træ, hvis det er muligt. Det er det ikke. Nå, jo, det var jo lige så gør det lige. Okay, der er måske fundet noget speed build og hvad det nu hedder, så videre og videre. Ja. Det er mig, der redigerer videoen, hvis jeg ikke allerede har sagt det, og hvis der er en fejl, som jeg lige... Må jeg lige ret på det? Så er det, må jeg lige ret på mig. Det er mig, der har lavet det også. Ja. Yeah. Vi optager altid fra hans synsvinkel, og måske laver vi noget speed build. Og hvis I lægger mærke til det. Det er bare græs. Jeg ved faktisk ikke engang, hvorfor der står P på min ryg. P? P. Gør du det? Det ser lidt mærkeligt ud. P-piller. Hvor er din hals? Det synes what the fuck. Min hals fucker. Hey, vent lidt, jeg skal lige prøve nu. Lige stående. Hvad laver du? 2 sekunder. Prøv at kigge på mit sværd. Det var underligt. Ja, så gør jeg lige sådan her. På jorden igen. Lol, den siger, at jeg har en økse i hånden. Lol, hvor sejt. Fuck. Hvor uhyggeligt. Ja, faktisk. Det var alt for uhyggeligt. Hvad skal vi sådan lave? Altså, det gælder ikke om, man har sådan en server, man laver en video, og så sidder man sådan her. Ja, okay. Der er ikke så meget ved den her... vi håber, vi får nogle flere subs, og der er sådan flest håber på, men det kunne godt være, at man det opfylder. Hvis I gerne vil på Skype, så post navn og alt det, der står i description. Og, ja. Jeg kan ikke lide det billede, det ligner en handicap. Det er hyggeligt. Vi kan lave et Minecraft skin til os, hvis det er, altså. Jeg kan i hvert fald. Så kan I sige, hvad kategori det skal være, uden om det skal være et dyr, eller hvad det skal være. Ja, hvad det skal være. Jeg har selv lavet mit skin. Jeg har lavet det klokken 1 om natten, så jeg er rimelig træt og fucked up, så... Oh shit. Pas på! Så jeg mistede kun 2,5 jo. Men jeg fik gratis ting. Jeg fik 3 æbler. Og der ligger wood, og du har fået wood, og du har fået... Ekstra træ. Hvor det godt af mig. Nej, det er mig. Skal vi gå ind på din server? Nej, måske når vi er færdige, men... Okay, så skal vi også lave... Vi laver